Jeg synes, at læger er det absolut vigtigste job, vi har. Lærerne er dem, der skaber ro og tryghed og udviklingsmuligheder for børn. Så for mig at se, at det at være lærer, det er absolut største, man kan blive. Mit ideal som lærer, det er at skabe legende undervisning, som gør, at børn kan trives og blive ved med at udvikle sig. Jeg er jo ansat som klasselærer, og jeg startede med min klasse nede fra 1. klasse. Og det at få muligheden for at følge nogle børn fra de er 6-7 år, indtil de faktisk når at blive teenager, det skaber en særlig dyb relation. Så bliver det både en hjertesag og en faglig sag at være sammen med børnene i så mange år, og være den, der kan gøre en forskel for dem. Det giver mig også en følelse af at betyde noget, når jeg kan se, at mit arbejde og den person, jeg er, kan være med til at gøre en forskel for det enkelte barn.